se. Det var fint, ikke også? Ja. En lille drengse. Ja. Det er lille Ibi. Det er Julius. Ja. Ibi og Julius og Emma. Og så der er derovre, vi skal finde ud af, hvad du skal hedde, lille ven, ikke også? Ja. Julius og Ibi. Ja, hej Ibi. Hej, fine pige. Og Emma. Ja, lille Emma. Lille Emma. Ja. I to, I skal have lov til at blive her, ikke også? Ja, så må vi finde et fint sted til Julius. Og du er lidt bange, ikke også? Ja. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, piu.